Mens vi venter på guitaristen, kan vi jo benytte tiden til at takke vores manager. Lasse Petersen, hvor er du henne? Du troede på os! Du holder os oppe, mens vi var alle mest ude. Tak, Lasse! Sådan er det. Han siger det her. I er fandme fundet. Kan vi få noget lyd på keyboarden? Anders, var det dig? Anders, han trykkede du på herovre. Jeg har 2 keyboards. Vi er inde på det nederste keyboard herovre. Ja. Det er lidt vores, må vi indrømme. Det er så bærende for vores stykke her. Det skal vi have. Sådan der. Så kører det. Okay, klar? Hvad er det, dog, I skal høre nu? Stille med, det er en gadus eller sådan noget. Ej, vi har peppet den lidt op. Hit it! Men den er ikke tom udenpå er der dårlig. Men den er stiv som stål, og den er fuld af influin. Som kompenser i blod, selvom den viser før
min størrelse, men får vi nogle form på rejser godt gørelse, nej, vi må ud og rejse max 7,5 timer. Jeg er fandme så forarvet, jeg kan dårligt nok grine. Jeg ved, du elsker dig til denne her jul. Jeg ser i dine øjne, at du siger, det er cool. Bare de flyttende rør. Bare de flyttende rør. Du vil have flyt. Michael Jordan taler gerne, og han taler gerne længe, og han prøver at motivere os til at tjene nogle penge. Henrik Olsen styrer for banen med fast hold og stemme. Hvis du ikke kan høre ham råbe, er han helt sikkert hjemme. Christian Sætter rører drøm om lidt af alle dyr. Skal der ikke frem til glas, han er en dejlig lille fyr. Under regn og cirkler filen, tjalper tidsmålet og strand. Så den ingen om og hjemme er fuld fort fremme. Tak skal du have. Vi har ikke noget. Men for dig, Lasse, så vil jeg gerne skille mig din gardingadus. Vi kan tage den senere igen.